Hej, velkommen til den her video. Denne video omhandler tabellerne og gange, og der har jeg fundet den hjemmeside, som jeg også viste før jul, gangetabeller.dk. Gangetabeller, der skal vi i den kommende tid arbejde med brugen af dem, og børnene vil lave denne her, som man vil få lavet i sådan en form for nøglering. Jeg kan vise den her, hvor man har tabellerne kørende. Jeg kan lige se, om man kan vise det. Hvor tabellerne er herinde, og så kan man vende dem, og så kan man få dem med hjem. Den bliver lamineret og sat i en nøglering, og så har man den altid. Og så kan man ligesom øve tabellerne. De tabeller, der er fra 1 og op til 5, den skulle man gerne kunne udenad. Altså for eksempel 4 gange 4, det er 16. Og 5 gange 3 er 15. Og tabellerne efter 5, det kunne være 6 gange 3, eller det er jo lidt det samme som 3-tabellen herovre, at man kører den på samme måde. Men der er en lille tricks, som man kan øve derhjemme omkring tabellerne, og det er, når man kommer til at skulle gange 2 tal med hinanden, som begge er over 6. Så kan man bruge fingrene. Jeg vil prøve at gøre det så godt jeg kan i et eksempel. Det kunne være, at man har her 5 fingre på hver hånd. Det vil sige, at de er alle sammen over 5. 5 her og 5 her. Hvis man så gerne vil tælle videre, så vil man sige 6, 7, 8, 9 og 10. Det samme her. 6, 7, 8, 9 og 10. Hvis man så skulle gange med nogle af tallene, så kunne det jo være, at det var 6 gange 6. Så siger man 6 og 6. De fingre, der stritter nu, er 10'ere. Så man har 10 her og 10 her, så har man 20. De fingre, der er foldet, det vil sige, der er 4 her og 4 her, dem skal man gange med hinanden. Hvis man ser på tabellen 4 gange 4, så giver det 16. Det vil sige, at du har 16 her, du havde 10 her, og du havde 10 her. Så vil det sige, at hvis man havde 6 gange 6, så hedder det 10, 20, og så er det plus 16, det vil sige 30, plus 6 mere, så vil det give 36. Det var altså 6 gange 6 giver 36. Hvis det så nu var i stedet for at være 7 gange 8, så hedder det 6, 7, 6, 7, 8. Her er der nu 10'erne igen, 10, 20, 30, 40, 50. Så har vi de her, der er foldet ned, de skal ganges med hinanden. Hvis man har dem her, der skal ganges med hinanden, så hedder det 3 gange 2, og det giver 3 plus 3, det giver 6. Det vil sige, at man har 10, 20, 30, 40, 50 plus 6, det giver 56. Så 7 gange 8 giver 56. Så nu man havde 9 gange 9, så vil det sige 6, 7, 8 og 9. Og her 6, 7, 8 og 9. Nu er der 4 her og 4 her. Det vil sige 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Og så har du de her, der er bukket. De to, der er bukket. 1 gange 1, det giver 1. Det vil sige 80 plus 1 giver 81. Så har vi 9 gange 9 giver 81. Det er en måde at bruge lidt hjælp med fingrene på, men det vigtigste det er, at man kan tabellerne fra under 5. Det vil sige, at man kender 5 gange 5 er 25, eller 4 gange 5, det giver 20. Hvis man kan de små tabeller, så vil man kunne gange tabellerne udenad. Og det vil selvfølgelig være god idé, at man vidste, at 8 gange 9 giver 72. Hvis man ikke ved det, så er det her 9, og det her det er 8. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, så har vi 70, og 2 gange 1 giver 2, det vil sige, det giver 72, og det står der også, 8 gange 9 giver 72. Det er en lille tricks for at kunne de store tabeller, og i den kommende tid, der vil vi øve tabellerne rigtig meget, og det handler om træning omkring tabellerne, og vi vil putte dem i mængder, vi vil putte dem i poser, hvor mange er der så i hver pose, for at børnene får en
fornemmelse af, hvad er gange egentlig? Gange er jo bare plus rigtig mange gange.